Okay. Ja. Nu er det en lille lille. Jeg kan ikke gå over. Jamen, du kan ikke gå over. Okay. Hello. Hello. Okay. Skal jeg kigge det? Ja. Ej, ja. Jeg gider ikke til sådan. Skal jeg ikke vælge en tank? Ja, det er mest... Jo, du må godt bare... Jo... Det er bare det, jo højere op i tank level du kommer, jo mere har dit hold brug for, at du er rigtig god. Så jeg skal ikke op i noget højt? Lige nu er du på en 2'er der. Okay. Det var du også cirka i sidste. Så... Det er godt nok. Ja, det er godt nok. Okay. Og det er god. Det er sjovt meget. Så vi battler. Battler! Jeg kan ikke huske noget som helst. Du kan ikke huske noget som helst. Nej! Jeg skulle spørge. Kan du huske noget som helst? Nå. Okay. Jamen, du skal styre der, okay? Du skal sigt. Okay, det er det vigtigste, du skal. Det er bare sigt. Okay? Og du styrer det dog. Ja, okay. Ja. Du skal bare sigt rundt. Er der nogen, der kan høre mig? Sigt. Uh-oh. Der er en, der gerne vil have, at du følger efter ham. Hvem? Ham foran os. På kigget rundt. Sådan her. Ja. Nå, bare prøv på kigget rundt. Hå? Prøv bare kigget rundt. Altså, så følg igen. Ah, jeg kan gøre, hvad du styrer. Jeg kan bare høre. Nøh, er det mig, der kan styre den? Det er der kigger rundt. Men det er dig, der styrer? Ja. Okay. Kig rundt. Den anden vej rundt. Du behøver ikke dreje på stolen. Ja. Okay, prøv at kigge opad. Opad. Den ligger opad. Hvad er opad? Der er en bærs nu. Hvordan vender man så om? Du drejer bare. Men kig rundt. Er sådan der? Ja, og stik på ham. Hvordan sigter man? Stik op og skyd. Du sigter ikke opad. Kig opad. Foran, lige foran ham. Skyd. Jeg skyder. Ja da! Skyd jer! Du dræbte ham. Åh, hvor sindssygt! Så er jeg stand. Det var fandme flot. Ja, du dræbte en. Min... Ja? Min første dræbte. Ja. Det er rigtigt. Du. Skal man så bare sidde og nyde det nu, eller hvad skal man? Prøv at trykke på højre musikknap. Mm. Så kan du se andre. Så prøv at zoome lidt af dem. Mm. Det er jo noget rulle. Og så prøv at kigge rundt. Oh. Kigge rundt lige så stille og roligt. Lige så stille. Men den kører ikke og ødelægger alt muligt. Ja, det er helt fantastisk. Ja, den ødelægger alt muligt. Hvem skød os? Det er ikke dig. Det er din holdkammerat, der døde. Nå, den skulle vi ikke have hjælpet. Du har fået en hjælp. Du hjælper godt nok. Okay. Hvem er det? Det er en fjende. Åh, oh, men... Oh. Nå, han var ikke ret god. Nej. Skal vi spille af kamp? Ja. Så får du tilbage til garage. Du skal den i garagen. Ja, tilbage til garagen. Når man først kommer tilbage til garagen, så er det. Hvad skal den i garagen? I garagen, der skal vi med den anden tank. Fordi den anden er i stikker? Ja. Du må trykke på den der. Hvad hvis jeg hellere vil være den? Den er stor. Den er 6. Nå. Den er jeg ikke god nok til. Nej. Nej. Ikke. Jeg skal lige lære at kigge rundt først.
Ready for battle. Den er klar. Den er klar. Du trykker bare på battle. Klar. Battle! Er det ham, der styrer den? Ja, det er ham, der styrer den. Det er ham, der kører, men ham, der er ham, der øverst, der har styrer og siger, hvad man skal. Det er mig. Dig? Det er mig, der er øverst. Og så er det mig. Ja. Det er mig. Det er dig. Vi er ens. Nej, det er vi. Du er faktisk øverst, fordi du kigger rundt og skyder os noget. Jeg kører og giver dig ordre, selvom det er dig, der kommander. Mm. Ja. Jeg ser sejst ud. Nej. Jo. Nej. Battle. Og hvad er det? Det er loading skærmen. Loading? Ja, loading. Nej, så fanden. Nej. Ej, det gider jeg ikke. Men vi gør bare næsten det samme. Bare fordi en søn. Ja. Skal vi vente på nogen? Nej, vi kan. Prøv at kigge lidt rundt, men så du kan få styr på. Du har faktisk aldrig suget ud derfra. Aldrig nogensinde. Sådan der, kigger jeg godt rundt nu. Sådan der, hey, så er du lige her. Okay, kan du se? Kan du prøve at kigge derovre? Bjernerne kommer til at være heroppe, okay? Mhm. Helt derovre i bygningerne derovre. Eller hernede ved husene. Så hvis du bare holder og kigger, og er klar til at kigge op på Nej. Nej, ikke zoom ind. Sådan der. Ja. Hvis du bare er klar til at, ja, kigge op og frem mod fjernerne. Okay, ja. Det skal nok gå. Hvordan kan man se, hvem der er fjender? Det er dem, der er røde. Det er dem, der er røde, ja. Er det godt nok, som jeg gør? Ja, det er godt nok, som du gør. Du kigger lidt efter. Det er højere. Ah, sådan, ja. Lidt mere lige. Hvis du kigger på tanken, så kan du se, at der er sådan en lille linje til siden af den. Kan du se det? Mhm. Det betyder, at den vej kigger. Hvorfor kører du derind? Prøv at kigge på den. Sådan, ja. Og så prøv at kigge på sigt på husene der. Hov, der er en fjende der. Det er det der. Hey, se, det er meget godt. Jeg skider. Sig på den, sig på fjenden, i stedet for at køre rundt med ting på den. Sig på fjenden, lige så stille og roligt. Sig på fjenden, lige så stille og roligt. Sådan her. Ja, lige om lidt kan du skyde. Hvornår kan jeg skyde? Nu, skyde. Woo! Det går nok. Var det godt? Ja, det var godt. Hey. Ses. Og hvis du kigger opad, så kan du se, hvor fjenderne er. Lige lidt op. Nej, du ser imod. Sådan, ja. Ej! Ja, lidt længere. Nej, fjenden bliver dræbt op fra bakken. Jamen, det vidste jeg ikke. Der er ikke nogen, der forsvarer op derfra. Ja. Jamen, det... Vi kunne også have skudt for ham, men... Frustrerende. Ja. Men jeg kan jo slet ikke det der kort dernede, det fatter jeg ikke noget af. Nej, hvis der var en, hvis han var åben, så kunne alle vores holdkammerater også have skudt på ham. Mm. Så det var ikke en skyld. Nej. Igen er der nogen, der kalder folk. Nogen, der hvad? Folk kalder dem. Er vi dumme? Ej. Nej. Han ved faktisk, at det er åbne. Hvad er det sjovt med det? Lad mig høre. Det er, at han sidder i det åbne. Han sidder i det åbne, og så kalder han andre folk for dårlige. Hvis fjendens hold... Hvad er det åbne? Han sagde ja. Hvad er det, hvor... Nå, det er det træ? Er vi oppe i et træ nu? Åh, er der ballade? Ja, han er bare... Han er bare en hat. Men jeg skød nogen i dag. Ja, det gjorde du. Du skød nogen i dag. Badass. Ja. Ah. Ah. Dejligt stille. Stille og roligt. Men
skal lige prøve at se på... Hvad var det, du gjorde her? Jamen, det var... kampen. Ah, ja, ja. Hvor du dræbte en. Ja, ja, altså. Men du var over, du er i top 5. Nej! Ja. Det var god nok. Det var flot. Ja. Hvor er tanken? Tanken var ikke flot, eller hvad? Det var noget, der lige før. Det er sejt. Det er rigtig sejt. Vi dræbte en. Ja. Det var sjovt. Altså, okay. Første video, der fik du ret skærpt skadet en. 340. Og så fik du ret til. Det bliver bedre og bedre. Det bliver kun bedre. Jeg kan altså ikke forstå, hvorfor jeg skal på den her på. Kan du ikke forstå det? Nej, fordi det er... Det var det klogt, der sker. Så jeg skal... Ja. Kan du det? Okay. Okay. Stop den. Stop. Farvel. Farvel.